Der ligger noget derude i hvert fald. Der sker sgu da et eller andet noget. Ifølge Ekstrabladets oplysninger har der i flere dage ligget et russisk krigsskib med en slukket AIS-sender ude i international farvand mellem Lolland og Langeland, og det skal undersøges. I et forsøg på at få opklaret, hvad det er for et skib, så har vi fået fat i en helikopter, og nu vil vi prøve at flyve ud og finde ud af, hvad det egentlig er. Skibet, vi leder efter, hedder Alexander Shabalin, og det er et russisk landgangsskib, altså et fartøj, der er lavet til at sætte tropper og udstyr i land langs kysten. Der ligger noget derude i hvert fald. Det er ret tydeligt. Så det kunne være, at vi lige skulle prøve at kigge på det. Skibet er en del af Ruslands Østersøflåde, der har base i Kaliningrad, men nu har det ifølge Ekstrabladets oplysninger ligget stille i international farvand mellem Langeland og Lolland i flere dage. Vi er fløjet ud til skibets lokation, og der var bud. Så har vi tilsyneladende fundet det russiske skib. Det har samme nummer som det skib, vi leder efter. Der sker sgu da et eller andet noget. Ja, det ligger i hvert fald ikke stille. Det benytter sig nu. Tilsyneladende efter det har ligget stille i flere dage, så er det nu ved at sejle væk. Og vi flyver faktisk lige rundt om skibet. Og de var helt klart at se os på nuværende tidspunkt. Kan skibet egentlig kalde op til dig? Det tror jeg ikke, det kan. Jeg tror heller ikke, de har lyst til det, hvis jeg skal være helt ærlig. Og altså skibet Alexander Shabalin med nummeret 110 banet med stor hvid skrift på siden, som har normalt hjemmebase i Kaliningrad, som kan slå op, som altså har ligget her mellem Langeland og Lolland. Der har det ligget i flere dage stille. Men præcis som vi kommer ud nu, så kunne vi se, at synligheden har tændt motoren og var på vej væk. Om det er vores ankomst til stedet, der får dem til at fortrække, det er uklart. Men i hvert fald så har skibet ligget med alle sine systemer i forhold til kending og andres mulighed for at identificere stedet. Har alting været slukket herude. Vi ved ikke, hvad Alexander Shabalin har foretaget sig, mens det har ligget stille, men skibet er interessant, fordi allerede da droner lukkede Københavns Lufthavn i mandags, begyndte politiet og militæranalytikere at spekulere i, at det kunne være et skib, der var base for droneaktiviteten. Ekstrabladet har rettet henvendelse til forsvaret omkring skibet, men de er ikke nået at vende tilbage inden vores deadline.